hvordan rydder jeg sig, hvis jeg rydder sig. Velkommen til en isoleret og anderledes verden. Nice to meet you. How are you? Vi er taget med sundhedsarbejdere ud til landsbyen Lantasin. De er her for at sikre, at indbyggerne ikke sulter. Indbyggerne her tilhører Samburu-stammen. Og selvom myndigheder og forskellige hjælpeorganisationer i årevis har forsøgt at hjælpe, så er underernæring et meget stort problem her. Out of 100 children, about 34% out of 100 are stunted. Stunted meaning that their height for age is not as recommended. They are too short for their age, and this has a diverse effect on the growth of children. På landsplan har Kenya over en længere overrække formået at mindske andelen af underernærede børn, men langt væk fra de store byer går udviklingen meget langsomt. De vil fast at skrøre, store, tekser. وتنط في كله كده نط في العود ما تخليه نظيف وتحطه في الارض وانت سيب العقله دي يا وشر يلا يلا معانا شغل. Det er forår i Egypten og høsttid i Sukkerland. I de lysegrønne marker smager børnene på den søde høst. For sukkerbunden Yusuf er udsigten til hans 2 hektar sukkerrør mere bitter. جد العمال العمال تطلب اكثر من المنتجات يعني العام بياخد 100 جنيه. Inflationen i Egypten har fået priserne til at stige så meget, at Yusufs produktion af sukker knap kan betale sig.